bare kom ind. Det er bare ja, der skal vi lave roomtour, eller gaming setup video, hvad man end kalder det. Lad os bare komme over. Til at starte med, så har vi den her, og det er for Corsair tastatur. Men nogle gange, der bruger jeg den på den her. Sådan her. Men det gør jeg ikke mere, fordi jeg synes, det er lidt noget rod, men jeg tænkte, at jeg vil lige tage dig noget lys. Er det så godt? Eller vi kan faktisk lige stoppe med LED-lys, fordi så har jeg det. Vi har noget LED-lys der. Og noget der. Så gør vi lige sådan her. Nu er det hele videre herinde, og... Ja, jeg ved ikke, om det er godt, men... Det tror jeg. Og så har vi min iPad her. Min iPad holder. Ja. Så har vi... Min skærm til at spille Fortnite og alt det der på. Og så er der Blue vs. Red, eller Red vs. Blue og grøn og... Jeg skal bare komme over til det, som jeg allermest elsker på mit setup. Det er mit HyperX-tastatur. Det har jeg selv købt. Jeg synes selv, det er rimelig godt. Det fungerer fint nok, og det er gået lidt i stykker, men sådan er det jo. Så har vi min Trash Gaming Mouse. Den var god. Og vi har knapper på siden her. Og så har vi knapper på siden, så skal få lyst på det. Og nu kører den ikke sådan en skifter, men... Ja. En Trash. Så har vi min mikrofon. Det er sådan en Trash, og den står på sådan en slags mikrofon. Før der stod den på den her. Men det gør den så ikke mere. Den der, den står på den lange rumme. Ja, så har vi min headset. Det er også trash. Jeg elsker mærket, jeg vil rigtig gerne. Jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne blive sponsoreret den her for flere følgere på YouTube og alt det der. Så har vi min gamerstol. Ja, den har jeg haft i... Altså, det har jeg også set på min gaming setup video, at jeg har haft det i lang tid. Den er orange, så den er hvid, og så den er sort. Så er vi den dernede. Ja. Og det er bare sådan en fodskammel, fordi det kan jeg godt lige bruge. Men ja, så har vi min musemod. Og det her sammen med min bror, det her det er bare musemodden. Så har det her med, det her bror her. Det her bord, der er simpelthen lys i det her bord, og det her bord, jeg har aldrig haft sådan et godt bord som det her. Der er simpelthen lys i det, og jeg elsker det virkelig, og ja. Hov, lad os lige se, hvad der er her, hun kom lige med. Hvad er der her? Ej, der er alt for mange ledninger, hold da kæft. Alt for mange ledninger. Men hvis vi tager kig her, fordi så har vi faktisk en USB her. Der er der også alt for mange ledninger, og... Ja, der er for mange ledninger på min USB her, men der er også lys i den. Jeg kan godt lide LED, men ja. Så ja. Vi tager lige et review af mit setup. Tusind tak, fordi I gad altså med. Vi ses måske en anden dag. Hej hej.